forklare lidt om rentesregning. Det gør vi ved hjælp af den her formel. Kn er lige med K0 gange 1 gange R ente, hvor at Kn, det er det vi ender med. Det var de penge vi ender med. KO, det er det vi starter med. R, det er vores rente. Og N, det er den periode, som renten tæller over. Så hvis jeg laver et eksempel, hvor jeg siger, at KO er 5.000. Altså det er det, vi starter med. Vi starter med 5.000 kroner. Og renten er på 2%. På 2% rente. Og så skal du huske, at når det er rente, skal man dividere det med 100, fordi der er jo 100%. Så det bliver 0,02. Og perioden er, lad os sige, 3 år. Så det er 3 år i perioden. Det er lige med Kn. Så hvis vi ganger 5.000 med 1,02, og det er så i tredje, så finder vi Kn. Det er sådan meget basalt, hvordan rentesregningen virker. Ja. Og som du også kan se i armvalg, så minder det meget om eksponentiel ligning. Altså den har den samme hældning for hver år, så går den op til samme gang eksponentielt. Jeg vil nu fortælle, hvordan man isolerer R i den her formel. Og det gør man ved, at nu skal vi lige formlen op. Kn. Så starter vi med at fjerne, eller vi dividerer på 0 på begge sider. Det gør vi lige her på den her side. Der er lige med K0 gange 1 gange R og plus her. Så står der plus her. I ente dividerer med K0. Og efter det får vi så K0 divideret med Kn og lige med 1 plus R i ente. Så er det så nu, vi skal tage enterod af parentesen for at få n væk og for at få parentesen væk. Så her starter vi enterod K0 divideret med Kn er lige med parentes 1 plus R lige med, eller i ente. Nej, der skulle vi også lige tage enterod her. Enterod. Og det giver så enterod K0 divideret med Kn er lige med 1 plus R. Så nu er vores parentes og vores enterod væk, eller nej, nu er vores parentes og vores n væk, opløftet n. Derfra så siger vi bare enterod K0 divideret med, nu se det, ved jeg ikke. Minus 1 er lige med 1 plus
r minus 1. Og det giver så integral k0 divideret med kn minus 1 er lige med r. Og så har vi isoleret r. Så hvis vi skal isolere på 0, så starter vi med at dividere hele 1 plus r over opløb til n. Så dividerer vi her. Det gør vi også på den anden side. Og så får vi så kn divideret med 1 plus r, og det i n er lige med k0. Jeg skal fortælle dig, hvordan man isolerer n i kapitalfremskrivningsformlen. Først tager vi kapitalfremskrivningsformlen, som er k n er lige med k0 gange første rente i n. Det, ikke? Okay. Hvis vi bare skal bruge n, så starter med at dividere med k0 på begge sider. Så vi har kn divideret med k0 er lige med k0 gange 1 plus renten opløftet i ente divideret med k0. Det er simpelthen for at fjerne k0 på den her side af lighedstegnet. Hvis vi så har vi her. Så skal vi så få isoleret n. Og hvordan gør vi det? Ved at når det står i endepotens, så tager vi log, så vi tager log på begge sider, som er log til kn divideret med k0 lige med 1 plus r og log til 1 plus r i ente. Det kan vi så skrive om, fordi når vi tager log, så må vi flytte ind og ned, så det hedder n gange log til 1 plus renten. Og så nu har vi simpelthen isoleret n, fordi nu står det ikke potens længere. Men vi skal jo ligesom have rykket det der. Det vil vi gerne have væk. Så vi tager og dividerer med det. Så vi dividerer med log til første, eller 1 plus r, som er renten, divideret med log til n divideret med k0. Og det er simpelthen lige ude. Jeg vil gerne have, at vi skriver den lidt mere ned.
Så kan vi selvfølgelig fjerne log, fordi der står det her med log på begge sider, så det er lige med en edge. Look at that eyeball. Og jeg skal forklare lidt om rentegennemsnit. Det er G. Og det vil jeg gøre ved hjælp af, hvis jeg har det første år, en rente på 3%. Mit andet år har jeg en rente på 4%. Og mit tredje år har jeg en rente på minus 2%. Så skal jeg finde ud af rentegennemsnittet, som er RG. Og det gør jeg ved hjælp af, at vi har jo 3 år, så det bliver kvadratroden. Og det her det er så tredje rod. Så vil vi gange de forskellige renter med hinanden. 1 plus 0,03 gange 1 0,04 gange. Så den sidste så bliver 1, vi har minus 0,02. Alt det her skal vi minus med 1. Det er formen til det, og når vi så har regnet det, så har vi fået gennemsnittet. Okay. Spot on. Okay. Hvis vi skal rende en månedlig rente om til en årlig rente. Vi skal starte med at kalde den årlige rente, hvor stor er. Fordi den er stor, og det er en stor rente. Det er en af de samlede renter. Det skal du ikke sige. Okay. Vi skal finde en stor er, som er den årlige rente. Og det regner vi ud ved. Yes, man. Okay. Den siger vi ved 1 plus den månedlige rente i ente minus 1. Yes! Det er simpelthen bare den, vi bruger. Så regner vi den årlige rente. For eksempel tager vi et helt random eksempel. Det her kan selvfølgelig kun gøre med en ensrente. Hvis jeg har en rente på, skal vi sige, 3% om måneden. 3%. Og vi skal regne ud, jeg har på et helt år, fordi det er ikke bare at tage gennemsnittet. Uden at den store rente er, så regner vi ud. Stor er lige med 1 plus 0,03 12 minus 1. Bang! Så har du et eksempel. Det er lige med et eller andet. Ja, så vil jeg så vise, hvordan man regner om til lille r, eller hvordan man regner fra årligt om til måneder. Og det gør man ved at bruge formlen lille r er lige med enterod parentes 1 plus r stor r parentes slut, og så minus 1, men det er uden for parentesen. Og så for at give et eksempel, så kan vi sige, at for at finde lille r, er lige med, i stedet for enterod, så siger vi 12, parentes 1 plus, lad os sige, vores rente
Årlig rente er 12%, altså siger vi så 0,12 parentes minus 1. Og det giver så lige med lille r, som er et eller andet tal.